Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til denne korte lille video, hvor jeg bare lige vil forklare lidt om NLP. Jeg deltager nemlig til NLP sammen med nogle af mine andre venner, blandt andet Juggadidiodio, som jeg livestreamede med i 24 timer her for en uges tid siden. Vi kom op på 230 kroner på den her livestream, og det giver altså, efter at gebyrerne de regner fra, det giver omkring 95 kroner, cirka 100 kroner til os hver. En billet den koster 450 kroner, og vi har faktisk råd til selv at betale resten. Så det er super dejligt, og jeg er glad for at lancere, at mig og min gode ven Joachim her, vi kommer til NLP. Vi skal sidde sammen med Nekovic, vi skal sidde sammen med Jonas PS Gamer, aka Trigo.dk, og vi skal sidde sammen med Mathias Danmark. Plus at vi også sidder sammen med nogle andre gutter, som de kender. Så det bliver i hvert fald rigtig, rigtig hyggeligt. Og der står vores siddepladser nede i beskrivelsen, så I kan gå ned og se, hvor vi sidder. Og så kan I komme over og hilse og sige hej, og hvad I nu har lyst til. Det kunne i hvert fald være super fedt at se nogle af jer. Det kunne være hyggeligt. Så jeg håber, at nogle af jer også skal med til det her NLP her. Det er i morgen, fredag den 14. til søndag... Det er bare søndag 3 dage efter, eller 2 dage efter. Men ja, det er morgen, og klokken den er lige nu 9 om aftenen. Jeg skal lidt tidligt i seng, fordi jeg skal nemlig også i skole i morgen, lige inden jeg tager derover. Det er dog ikke så langt fra, hvor jeg bor. Det er cirka en time i bil, så det var da dejligt i forhold til, hvis jeg skulle til NPF eller sådan noget. Der er nemlig 4-5 timer i bil, så der er en lille forskel. Men ja, det bliver i hvert fald super hyggeligt, og jeg glæder mig til at komme over og hilse på nogle af jer. Ja, jeg vil bare lige sige, at jeg tog med til NLP, og I kan have muligheden for at komme og hilse, og hvad I har lyst til. Så ja, min siddeplads, og Juggadidiodios siddeplads, og Nekovic siddeplads, og det hele. Det står nede i beskrivelsen, det hele, så der kan I gå ned og læse det, og så kan I, når I kommer til NLP, hvis I gør det, så kan I lige finde den her video frem, og så kan I lige gå ned i beskrivelsen og kigge, og se, hvor vi sidder hen og finde det på kortet, og så kan I komme over og hilse. Men det er selvfølgelig valgfrit, om I vil komme over og kigge. Så ja, men i hvert fald, jeg håber, at vi ses til NLP. Det kunne være super nice. Og så ses vi vel ellers, hvis vi ikke ses til NLP, så ses vi også i en ny video engang. Der kommer i hvert fald ikke videoer op, mens jeg er til det her NLP. Så det her det bliver den sidste video i, jeg ved ikke, 4-5 dage-agtigt. Så ja, men det er vel også fint nok. Så ja. Tak fordi I gad lige hurtigt at se den her lille infovideo omkring NLP. Hej hej.